Er Jorden det eneste sted i universet, hvor livet er opstået? Mars er den planet i solsystemet, der minder mest om Jorden. Og derfor vil forskere gerne sende astronauter til Mars for at lede efter liv. Men er en bemandet ekspedition til Mars overhovedet realistisk? Vi skal høre om de store teknologiske og psykologiske udfordringer, der er ved en bemandet rumrejse til Mars. Og om hvorfor vi ikke bare bruger robotter til at lede efter liv. Grunden til, at vi skal sende mennesker til Mars, det er den mest effektive måde at finde ud af, om der har været liv på Mars. Og endelig møde den første danske astronaut, som drømmer ikke bare om at komme til månen, men også til Mars. Altså første skridt, det bliver en tur til den internationale rumstation i kredsløb om Jorden. Så er mit store håb, at der også i løbet af min karriere, at vi får mulighed for enten at komme til månen eller til Mars. Mars er vores nærmeste naboplanet efter Venus. Selvom Mars' radius kun er halvt så stor som Jordens, så minder dens overflade meget om Jordens med udslukte vulkaner, bjerge og støvstorme. Temperaturen er gennemsnitlig minus 60 grader, så Mars er dybfrossen. Meget tyder på, at der på Mars også engang har været flydende vand, som jo er en af forudsætningerne for liv. I hvert fald har man fundet masser af is, særligt ved polerne, og også mulige spor af udtørrede vandområder. I 1976 var rumsonden Viking 1 den første, det lykkedes at lande på Mars. Den fandt ikke endeligt bevis på liv, men kortlagde overfladen og sendte de første billeder hjem. Siden Viking 1 har mange robotfartøjer besøgt Mars, men ingen har fundet liv endnu. Mars har ikke noget ozonlag til at beskytte mod solens skadelige UV-stråler. Og det betyder, at selv bakterier har svært ved at overleve på overfladen. Så måske skal liv på Mars findes dybere nede i planeten. Det tog kun 3 dage for Apollo 11-astronauterne at rejse til månen i 1969. Men det vil tage omkring et halvt år at komme til Mars. Derfor har vi brug for at vide, hvordan kroppen klarer lange ophold i rummet. Peter Norsk er professor i rumtyngdekraft og rumfysiologi. Han forsker i, hvordan det påvirker kroppen at opholde sig i vægtløshed. Det gør han ved at lave astronautforsøg på den internationale rumstation ISS. En rumrejse til Mars påvirker alle kroppens systemer, stort set. De systemer, der er mest følsomme, det er hjerte- og kredsløb, altså blodkredsløbet. Og det er fordi væsken jo fordeler sig på en helt anden måde i kroppen, når tyngdekraften ikke hiver blod og væske ned imod ben og bughule. En anden ting, der bliver påvirket lige med det samme, det er balanceorganet. Det vil sige, at i det indre øre er der et organ, der hele tiden angiver over for hjernen, hvilken retning tyngdekraften har. Det bliver selvfølgelig påvirket, og det gør faktisk, at man bliver rumsyg i de første dage af en rumfærd. Så påvirkes muskler og knogler over længere tid, i det de bliver svagere. Musklerne bliver mindre, specielt i benene, og knoglerne bliver mere skøre, fordi der mistes kalk, når der ikke bliver trykket på dem. Når man er vægtløs, er det afgørende, at man hele tiden træner kroppen. Ellers forfalder musklerne. Nogle astronauter er så svækket, når de kommer ned fra rummet, at de skal bæres. Det sker endda, de besvimer. Rumstationen har udviklet sig til et delvis kæmpestort fitnesscenter. Problemet er selvfølgelig, at rumstationen ryster faktisk en del, når de træner, så det er, nogle gange skal man være opmærksom på, hvilke eksperimenter der ellers kører. Altså en astronaut, der ankommer til Mars, og som har trænet undervejs og gjort det, han eller hun skulle, vil nok være i rimelig god stand, fordi tyngdekraften på Mars er kun 38% af på Jorden. Men alligevel vil han eller hun nok være noget svimmel, når de bliver udsat for Mars' tyngdekraft. Så derfor skal man være meget opmærksom på en persons tilstand, før vedkommende bliver landsat på Mars. Fordi lige de afgørende øjeblik efter landingen, der er det jo altså farligt, hvis han eller hun besvimer og falder om, fordi så kan man dø af det. En af de astronauter, som skal udføre forsøg på den internationale rumstation, er den 33-årige dansker Andreas Mogensen.
Her til venstre der har vi det europæiske forsyningsmodul ATV. Han blev udvalgt i maj 2009 blandt mere end 8.000 ansøgere og har forsket i navigation og landing af rumfartøjer. Altså første skridt, det bliver en tur til den internationale rumstation i kredsløb om jorden. Så er mit store håb, at der også i løbet af min karriere, at vi får mulighed for enten at komme til månen eller til Mars. Og det bliver en realitet, det må vi vente og se. Der skal politiske beslutninger på bordet først. Jeg tror, det må være fantastisk at stå på overfladen af et andet himmellegeme. Okay, Oleg, we can maybe reset the sim and just make a nominal docking, if it's okay with you. Andreas Mogensen er i fuld gang med astronauttræningen i Køln. Det foregår i en kopi af dele af den internationale rumstation ISS. 2 meters. We're at 2 meters. Okay, copy. 2 meters. Det er det europæiske forsyningsmodul ATV, som nu skal kobles til den internationale rumstation. Og så sidder vi og styrer tilkoblingen. We're at 1 meter. Den danske astronauts hverdag i rummet på den internationale rumstation vil være rimelig travlt. Han vil have utrolig meget at lave, fordi hele hans dag er tilrettelagt på forhånd. Han skal følge en manual, hvor han næsten fra minut til minut får at vide, hvad han skal gøre. Hovedsageligt vil det dreje sig om at gennemføre eksperimenter på rumstationen, hvor man undersøger vægtløshedens indflydelse på enten materialer, biologiske systemer, eller på mennesker eller på ham selv. ISS er vores eneste rumstation og den dyreste menneskeskabte konstruktion i historien. Prisen er anslået til mere end 800 milliarder kroner. Det svarer til omtrent 35 storebæltsbroer. Hvert år bidrager Danmark desuden med godt 200 millioner kroner til den europæiske rumfartsorganisation ESA, som professor Peter Norsk udfører forsøg med. Jamen, jeg gennemfører forsøg ved at måle astronauternes døgnblodtryk, det vil sige blodtrykket over et helt døgn mange gange, med et apparat, som de har på sig og svæver rundt med. Og så sammenligner jeg de blodtryk med blodtryk på jorden for at se, hvordan langtidsvægtløshed påvirker blodtrykket. Og der kan vi så se, at kredsløbet er i generelt sådan en afstressende tilstand i vægtløshed. Karrene er udvidet, blodet flyder lettere til hjerter rundt i kroppen, og det hele taget ser ud til at være kredsløbsmæssigt sundt at være lang tid i vægtløshed. Med hensyn til muligheden for at tage til Mars, så er det jo vigtigt at vide, om det er sundt eller om det er skadeligt, og hvilke systemer, der tager skade af det, og hvilke der ikke gør det. Og der må vi sige, at det ser ikke ud til, at hjerte- og kredsløb tager væsentlig skade af at være lang tid i vægtløshed. Per Nørnberg er lektor og leder af Mars-simulationslaboratoriet ved Aarhus Universitet. Her er de ved at færdiggøre verdens største simulator af Mars' overfladeforhold. Det vi har her er vores Mars-simulator, eller den yderste tank. Der er 2 tanke. I simulatoren kan man lave temperaturer ned til minus 120 grader og vindhastigheder på op til 30 meter i sekundet. Det bruger man til at teste udstyr, der skal til Mars, f.eks. rumdragter. 10 meter lang, 2,5 meter i diameter, 3 sektorer, 1 til at stabilisere vinden, 1 til at måle i, og en 3 til at skabe vinden. Der kan man simulere overfladen på Mars med det rigtige tryk, den rigtige atmosfæriske gassammensætning, den rigtige temperatur, og den rigtige vind, og det rigtige UV-lys, hvis man vil, og den rigtige støv. Når vi kigger på Mars, så ser vi jo, at Mars er rød, og det skyldes simpelthen, at der er en lille smule fint støv i atmosfæren altid. Støvet, vi hælder i her, og vi bruger som Mars analog støv, det er en, vi henter ude i Midtjylland, ude ved Salten. Den har den rigtige farve, og den har den rigtige kornstørrelse, og så er den også magnetisk, som man kan se her, når jeg holder en magnet på den og slipper den, så falder den af. Og det er egenskaber, som også støvet på Mars har. Og så kan vi ved hjælp af nogle ventiler lukke støvet ind. Det vil sige, at vi har en trakt her, og den trakt kan vi så hælde støvet ned i, og så er der en ventil, som kan lukke op her, så blæser vi støvet ind i den vindstrøm, vi har inde i tanken. Og vi kan bruge den til at teste instrumenter i vindtunnelen her, som skal lede efter liv på Mars. Og det er jo sådan set liv på Mars, der driver hele værket her. Det er spørgsmålet om, der i vores solsystem har været liv på 2 planeter. Altså om jorden ikke er så unik, som vi måske er tilbøjelige til at bilde os selv ind. Man kan godt teste rumdragter, hvis man tager stoffet
og putter det ind i vindtunnelen. Det vil være meget, meget vigtigt at vide, hvordan støvet opførte sig over for rumdragten. Hvordan bærer man sig i det hele taget med at få renset den, før man går ind i sit overlevelsesmodul. Der er masser af problemer i det. Eller gå ind og teste instrumenter, som skal sendes til Mars. Teste, hvordan reagerer solpaneler på at have opholdt sig på Mars overflade i 60 dage, hvis vi har det støvmiljø, som vi kan lave her. Man kan nok teste en hel rover, altså hele Mars-bilen, som ESA for eksempel vil bygge og sende til Mars i 2018. En rejse til Mars, hvis Mars og Jorden befinder sig hensigtsmæssigt i forhold til hinanden, der kan man tage det op på et halvt år. Og hvis man så bliver der 14 dage, 3 uger, kan man komme hjem igen måske nogenlunde inden for samme tid, afhængig af planeternes stilling. Så det kan altså gøres inden for cirka et år til halvanden. Men det vil man jo nok ikke gøre. Man vil nok ikke kun være der 2 uger på Mars' overflade, hvis det har taget et halvt år at komme derop. Så må ikke man siger, at man regner med, at det tager en 3 års tid at sende mennesker derop. De er der noget tid og kommer tilbage igen. Så det er rimelig lang tid af et menneskes liv, at det vil tage at tage til Mars. Den teknologi, man skal bruge, den har man måske nok, men den vil betyde, at man for eksempel skal samle et meget stort rumskib til at flyve til Mars med, enten på overfladen af månen eller i kredsløb omkring jorden. For at komme til Mars skal man altså samle et rumskib, mens det er i kredsløb omkring jorden, fordi det er for stort til at opsende ned fra jorden. På samme måde har man siden 1998 samlet den internationale rumstation af flere små moduler, som det ses her. Men et rumskib skal ikke bare flyve astronauter til Mars. Det skal også beskytte dem undervejs mod for eksempel soludbrud. De gange, hvor man har haft dosimetre, det vil sige målere på astronauter for at se, hvor meget bestrålet de bliver, for eksempel på vej til månen, der var det mindre end antaget. Men problemet er ikke så meget den kosmiske stråling, baggrundsstråling, for den kan man skærme sig imod på rumstationen. Det farligste er det, når der er meget kraftig solaktivitet. Et soludbrud er en gigantisk eksplosion i solens atmosfære, som sender enorme mængder energi ud i rummet. Det kan påvirke satellitter og kommunikation på jorden. Soludbrud er farlige for astronauter, og de må ikke være uden for rumkabinen i deres rumdragt, hvis der er sådan en soludbrud, fordi det kan de dø af. Der er en hel masse teknologi, man skal have på plads. Det kommer det rent psykiske at flyve så langt væk fra jorden som til Mars, så jorden den bliver en stjerne. Du ser tilbage på en planet, som ligner en stjerne på stjernehimlen. Altså, hvordan vil det rent psykologisk påvirke mennesker? For mig personligt, så mener jeg, at motivationen er den afgørende faktor. På måske en 2-årig eller 3-årig tur til Mars, så har man jo en kæmpe motivation for at opfylde sin mission. Så jeg mener, at det vil gøre de psykologiske aspekter lidt lettere. I Moskva planlægger den europæiske rumfartsorganisation ESA det længste isolationsforsøg nogensinde. Det sker for at teste, om astronauter psykologisk kan klare turen til Mars. I 520 dage, altså næsten 1,5 år, skal 6 forsøgspersoner være indespærret i et testrumskib på kun 530 kvadratmeter. Undervejs skal forsøgspersonerne følge flyveprotokoller, overholde en skarp træning og hele tiden overvåges som i et Big Brother-hus. You know, connection now actually possible only in writing or only with delay in 20 minutes in one direction. We can send a video message to the crew, to Oliver, to Cyril, our ESA crew candidate, and we will get the answer only in 40 minutes back. Efter 250 dage, så lang tid det tager at flyve op til Mars, bliver 3 af de 6 deltagere lukket ind i et modul, der skal simulere overfladen på Mars. Derefter skal de tilbringe yderligere 240 dage i isolation. Tiden det tager at flyve tilbage til jorden igen, før de må komme ud. Mars 500-forsøget begynder her i starten af 2010. Så nu får vi afklaret, om astronauter kan holde sig i form i 1,5 år, styre et rumskib til Mars, leve af frysetørret rummad, genbrugt vand og ilt, holde hinanden ud og samtidig undgå psykiske problemer. And I guess
I will be ready to sleep if I connect this also. Well, actually, we are doing every day a 24-hour urine collection from 8 in the morning to 8 in the morning the following day. Måske viser det sig, at nøglen til at klare turen uden problemer er små væksthuse med planter, der skal levere grønt undervejs. De har i hvert fald haft betydning på den internationale rumstation. During training, I was not paying attention to this experiment because it was just really easy, simple one. But in the middle of the flight, I noticed that every day I started with opening greenhouse just to feel the smell of earth, that was smell of home. And without this tradition that I made for myself, my working day was not so comfortable. Indtil videre er flere ubemandede robotmissioner landet på Mars og har lidt efterliv. Men så mange fartøjer er forulykket i forsøget på at nå planeten, at man taler om en Mars-forbandelse. Hvis man ser på landerne indtil nu, så kan man sige, så er succesraten ca. 50%. Og den statistik, den skal forbedres væsentligt, før nogen vil tage ansvaret for at sende mennesker til Mars. Men når nu udfordringerne er så store ved en bemandet Mars-mission, hvorfor så ikke bare nøjes med at sende robotter afsted? Peter Norsk var med til at formulere ESA's begrundelse for, hvorfor man skal sende en bemandet mission til Mars. Grunden til, at vi skal sende mennesker til Mars, er nysgerrighed. Det er jo det, der har været drivkraften for hele den vestlige civilisation. Og siger vi nej til den mulighed, når den nu foreligger, jamen så vil det jo betyde, at vi efterhånden vil vores civilisation degenerere, og det vil være udtryk for, at vi ikke vil noget. Rent videnskabeligt, fordi det er den mest effektive måde at finde ud af, om der har været liv på Mars, eller er liv på Mars. Det er den mest avancerede computer at sende afsted, og mennesket er det mest fleksible at benytte i den sammenhæng. Vores største chance, i hvert fald inden for de næste 50 år, om at besvare det spørgsmål, om der liv er opstået andre steder, det er på Mars. Men om jeg får muligheden selv at komme til Mars, det ved jeg ikke. Jeg tror ikke, vi kan lade være med at sende mennesker til Mars. Hvis muligheden er der, og muligheden den vil være der i løbet af et eller andet antal år, så er jeg sikker på, at der kommer mennesker på Mars. Men det der med at skal være væk i 3 år, det er virkelig et springende punkt, som gør, at jeg ikke tror på, at det bliver lige med det første. Jeg er heller ikke sikker på, at det bliver i 2030 eller 40 eller 50. Nye forsøg viser, at der er forskel på smerte hos rødhårede og blondiner. Se selv i næste uges Viden Om, og du kan altid se mere på dr.dk/videnom. Nye idéer om nervesystemer og rejser til Mars, det var, hvad vi havde i Viden Om i aften. Tak for nu.